Det var et eller andet mit hår. Så jeg næsten ikke engang kigge der. Ej! Ej, stop! Jo, alle sammen, og velkommen til. Velkommen til. Det er faktisk træls, skat. Du sidder højere op, end jeg gør. Ja. Lige har fået den her stol. Ja, lige meget. Jeg kan ikke komme længere ned, kan jo. Velkommen til nummer 2 video på Brian og Lærke kanalen. Ja. Tusind tak for en sindssygt varm velkomst. Vi har fået 10.000 visninger, i hvert fald imens vi optager den her video her. Har vi også fået 10.000 visninger på videoen og en masse dejlige kommentarer. Mange dejlige kommentarer. Hold kæft, Cody. Ja, det var der, jeg snakkede til. Så kigger han bare. Dejlig velkomst, og det er fantastisk. Det gør bare, at vi brænder på, og vi har haft en snak om, hvordan kanalen den skal foregå og sådan noget, og vi er faktisk nået frem til en ting. Vi har fundet den her kæmpe balje her frem, og der har vi lagt nogle lodder ned, og det er faktisk de kommentarer, I har smidt i sidste video, yeah, med idéer til videoer, vi skal lave her på kanalen. Så nu flere idéer I får løbende, nu mere fylder vi bare i. Ja, yes, så allerede nu, hvis du har en idé til næste video, så husk lige... Og skriv en kommentar. Ja, smid en kommentar, hvad? Men også lige like videoen. Husk at like videoen også. Yeah. Men smid en kommentar om, hvad vi skal lave. Fordi at de her fede kommentarer, som I skriver med idéer til videoer, de ryger altså i den her kæmpe pulje. Og vi trækker altså et lod hver uge. Så vi ved, hvad der skal ske næste gang. Yes. Yeah. Ugens første subscriber. Yeah. Og vi finder altså ugens subscriber hver evigste video. Så det vil sige, at ja, hver uge finder vi en ny subscriber. Og så får man et shout-out. Og ugens subscriber er... Julie Torløk. Julie Torløk, du står her på skærmen. Hvis du kunne tænke dig at få et shoutout i næste video, så husk lige at subscribe til kanalen, så kan det være, det er dig, der får et shoutout i næste så video. Så finder vi en. Lige præcis. Vi læser lige højt, hvad det er for nogle der ligger idéer, hernede, der kommer indtil videre. Ja, indtil videre. Så kommer det jo nogle løbende. Yes. Okay, vi har en, hvor vi skal lægge makeup på hinanden. Og så skal vi lige ud og handle med makeup. Lækkert, ja. Så, og det er sådan en lille by, vi bor i, så det bliver bare pisse fedt. Ja, så vi skal tage ud og handle med det makeup. Ja. Smed i fjeset på hinanden. Ja. Okay, ja. Okay, så er der en, der hedder 100 lag tøj på. Okay, det der var en, der foreslog, det skulle være ligesom Joey i Friends. Ja. Spis chili. Den kunne også være sjov. Mm, spis slik en hel dag. Den vil du i hvert fald så som. Så slutter vi lige af ved at træne bagefter. Ja, lag en gymnastik. Stop. Ros en skodbil. Ja, så det er sådan noget Berlingo og Tesla, vi skal ud i en hel dag, hvor jeg, vi skal sidde og rose den, så okay. Du ja. Skal? Ja. Ja, det skulle næsten være på den anden kanal. Men, ja. Byt tøj i en dag. Det kunne være sjov. Ja. find forladte steder. Det er faktisk, en ting, jeg godt kunne tænke mig at prøve. Så og det håber jeg, at det trækker på et tidspunkt. Og jeg er mega bange for spøgelser og sådan noget. Det kunne faktisk være en sjov video, så. Der var et tidspunkt, du bildte mig ind, der var inde under sengen og sådan noget. Ja, og jeg blev så sur, at det var lige før, jeg sov inde i stedet. Så den video, den skal vi lave her på kanalen en gang. House tour. Ja. Ja. Yeah. 10.000 kalorier challenge. Ja. Brian skal sige ja til alt, hvad jeg siger. Åh, oh, ja. Okay, det håber jeg ikke, det bliver den. Og så skal vi bare have kage. test smag sunlollies. Ja, så det falder også i din smag. Nu skal vi finde ud af, hvad dagens video den skal gå ud på, skat. Så jeg trækker ind. Jeg ryster. Det er du virkelig god til. Jeg er nervøs nu. Ja, det er faktisk også. Nej, find forladte steder. Find forladte steder? Ej, det gider jeg ikke. Det bliver sjovt, det her. Vi skal finde nogle forladte steder, så lad os komme i gang med det. Vi snakkede om sådan noget med at sove på et hjemsøgt hotel. Det kunne også være sjovt. Men jeg har ikke lyst til at tage skierne med sådan en sti. Ej, det skal vi heller ikke. Vi må se, hvad vi kan finde ud af. Men vi kan tage lige op senere, og vi skal i gang med at dække ind. Vi skal simpelthen... finde nogle steder. Vi skal finde nogle steder, vi skal ud og besøge. Ej, man kan se ind i vinduet. Kan man se ind i vinduet? Vores første destination. Vi skal ud og besøge de her steder her, og vi har fundet... Og jeg har ikke lyst. Vi har fundet mange steder på nettet. Jeg tror, vi skal holde her. Åh, ja, okay. Der er simpelthen bare en blindgyde her. Ej. Skat, jeg har virkelig ikke lyst. Hvorfor holdt vi ikke der nu? Ej, jeg hader sådan noget. Så skat. Lad os gå ud og kigge. Jeg har jo taget mit korsarmbånd her på, for ligesom at have... Hold ånderne væk.
have noget beskyttelse. Men jeg vil sige, jeg synes, vi skulle have gjort det om aftenen eller natten, men det ville du ikke. Skat, i går sad jeg og læste om forladte steder og spøgelsessteder, og læste om mor og alt muligt. Og så sidder jeg og putter sigeren ind i sengen, og lige pludselig råber jeg bare, jeg vækker hende i en halv sigeren også. Mm. Fordi at der kommer en lyd over fra hjernen. Det var altså bare robotstøvsugeren. Det var robotstøvsugeren. Ja. En campingvogn, der er helt trykket, så har vi. Og der er et eller andet herovre, der er væltet. Og så er der et hus. Ej. Det er hovedhuset. Og så er der noget stald eller noget derovre. Ej, jeg går ikke bagerst. Jeg går heller ikke forrest. Jeg er bange for alt. Ej, ej, prøv at se, der er halm. Nu, når vi kommer hjem, ikke? Så kan man se, at der er nogen, som vi kun kan se. Prøv at se, det halm, det ser jo ikke gammelt ud. Ej, de gør det faktisk ikke, så ret frisk. Ej. Ej, fuck, det er creepy herinde. Okay, skat. Ej, hvad er det bag? Jeg er glad for, at det er dig. Jeg er faktisk glad for, at vi har gjort det her om natten. Eller om aftenen. Bare selv i dagslys, så er det her fucking creepy. Der er en VHS, jeg kan se det. Ja. Det er fucking creepy, det her. Men jeg vil også rigtig gerne tilbage i bilen, kan man ikke? Ej, der ligger en pose herom. Der ligger en pose derom. Det kan være, der bare ligger et eller andet lig eller et eller andet i det. Åh! Kan du lige op og kigge? Nej! Så skulle du nå til at ringe til politiet, hvis du kan. Så prøv at gå med, så. Ej! Jeg kaster op, hvis der er et eller andet. Hvad er det for? Er det pornofilm? Nej. Jeg tror bare, det er dumt. Hvad? Bare affald. Er det affald? Ja. Vi skal i hvert fald lige spille den her. Åh, det er også bare hestelort. Ej, det er bare hestelort, vi går rundt i. Ej, jeg vil godt ud. Åh. Hallo, prøv lige at overveje, hvor vildt jeg bare lige åbnede den pose. Ja, du er faktisk ret hardcore, skat. Og i forhold til så meget mørkeland, som jeg hører. Ja. Jeg kan mærke, at jeg skal ikke gøre det, hvad man går. Jeg skal ikke gå så langt væk fra. Ej. Ej, fucking creepy. Jeg har aldrig prøvet sådan noget her. Okay, det gulv her, det skal jeg passe på gulvet, det er altså virkelig. Ja. Det var et eller andet mit hår. Er det bare mig, eller hvad? Jeg synes, det er sådan en trykket. Jeg synes virkelig, der er en trykket stemning. Eller sådan. Mit hoved, det er ligesom... Ej, jeg føler ingenting. Gør du ikke? Jeg føler det. Jeg plejer at kunne føle noget. Jeg føler helt vildt meget. Var der lyd? Skat, jeg er bange for at gå på det gulv, men jeg kan komme over til dig. Ej, det er fucking klamt, det her. Ej, jeg er toiletpapir. Ej, jeg er ud. Det ser ej, jeg skal... Okay, hvad sidder der? Ej, skat, vi skal derovre og kigge. Nej, når der er toiletpapir, så kan folk skide dig. Ja. Så er vi ikke, goddag. Nej, jeg vil ikke. Hvis der ligger lort, så... Det tror jeg ikke, der gør. Ej, vi skal dog kigge. Jeg tror sgu ikke, man holder fest her. Har du set, at de udløser derude? Ej. Okay, vi kan gå udenfor og rundt om. Ej, det er bare sådan. Vi kan gå udenfor og rundt om, skat, så kan vi se dig. Det kniger. Hvad sker der? Ja. Springer. Ej, vi laver sådan en effekt, så vi måske springer op i kameraet. Det er hjemsøgt, det her. Vindue. Jeg tør næsten ikke engang kigge derom. Det virker bare sådan... Det virker fucking... Okay, der er det. Vi skal derom. Jeg går forrest. Jeg skal ikke gå derom. Det er dem, der er taget, der går bag. Det ser fucking uhyggeligt. Jeg har virkelig ikke lyst til at være. Jeg får helt kuldegyst her. Skal herom nu. Nej, jeg går ikke. Jo, skat. Tag kameraet, jeg tror på det. Skat, jeg har ikke lyst til at gå igennem det der. Skat, vi skal med. Skal med. Ej. Der er en brønd. The ring. Jeg er gået. Hvad? Jeg venter.
Nej, skat, skat, du bliver. Har du set The Ring? Ja, kom. Nej. Jo, skat, ej, skat. Jeg mener det. Ej, skat, hvad fuck? Jeg må ikke få fjeldrejlen, så kom. Nej, det er klamt, det der. Jeg skal lige hente noget. Nej, skat. Du kan ikke efterlade mig. Jeg går ikke med. Var det nok herfra? Nej, vi skal videre til næste. Jeg har det sådan helt dårligt. Ej, creepy. Hvad? Vi skal også til bilen, ikke? Ej. Ej, stop. Mit hjerte. Vi kommer ud til bilen igen. Jeg har fået hjertestop. Hvorfor skal du sige sådan noget der? Altså det værste med mig, ikke? Det er, at jeg tror jo på alt. På i starten, der havde jeg det fint, men det var nok også fordi, vi var ved haven. Så da man så huset sådan udefra, så var sådan, okay, ad. Overvej lige det der om natten. Ja. Ikke alligevel var helt lyser. Der sad jeg nærmest og holdt mig for øjnene, hver gang der kom ind. Kan vi ikke bakke nu? Ej, jeg gider der ikke. Der går en foran bilen. Vil du ikke godt holde op nu? Det er den bunk sand. Jeg gider ikke. Hvorfor er det så kun nogle gange, den reagerer? Fordi det blæser. Stop. Skat, jeg gider ikke. Høj. Vi kører nu. Vi skal videre. Hvorfor næste. Hvorfor er du sådan der? Næste destination. Jeg tager ikke engang. Har vi et andet sted, vi skal hen? Næste sted, det er meget værre end det her. Nej, jo. Det er ikke det sted. Jo, vi har et sindssygt sted, vi skal ud i dag. Det er altså voldsindssygt. Der er en, der passer på mig her. Så er vi fremme ved anden destination. Som overhovedet egentlig ikke ser som var et. Nej. Var det, hvad var det? Vandrehjem? Børnehjem? Vandrehjem. Vandrehjem. Men skal vi sige børnehjem bare lige for... for at gøre det mere creepy. Ja. Ja, det er et forladt vandrehjem, og det ser egentlig bare sådan lidt udlagt ud. Lad os gå ind og kigge. Der har været for mange unge mennesker forbi. Ja. Det stinker. Har lugter fugtig. Ja. Meget fugtig. Kan det ikke være en skat. Nej. Kom lige. Nej. Jo. Hvad var det for en du? Kom lige. Det der med, at det ikke virker creepy, og det tror jeg bare lige, jeg så i mig igen. Skat. Nej. Du skal ikke gå. Hva? Jo, skat. Okay, det er faktisk rigtig lækkert. Det... Hvad for en gang? Den der? Helt ærlig godt. Det har jeg heller ikke så meget lyst til. Ej, det er faktisk rigtig, rigtig, ja, rigtig klamt, det her. Og du vil være her om natten, men din store psykopat. Ja, jeg har taget det i mig igen. Jeg tænkte ikke, at det var klamt om i... jeg tænkte ikke, at det var klamt i dagslys, men okay, det er det. Rigtig meget, faktisk. Den der gang der. Ja. Skal vi helt andet prøve at se, om vi går ned ad den? Bare lidt. Den bag os, jeg har taget med at tørre det væk. Hvad er der herinde? Åh, blev du bange eller hvad? Hvorfor skal du sige, der er så pludselig? Ej. Der er en sko herinde. Der er nogle unge mennesker, der holder fest. Nogen er kommet ud med mig, for siger det tror jeg på. Okay, altså det her. Det her, det er grænseoverskridende. Jeg har ikke rigtig lyst. Skat, kom nu. Kom. Ej, prøv lige at komme. Nej, der er madrasser herinde.
jeg gider ikke mere. Nu kan jeg godt lide det. Prøv at høre, hvor sur jeg bliver. Der var en fucking ulækker lyd. Sådan helt ærligt, der var en fucking ulækker lyd. Fuck, det lød som om der gik. Ja, helt legit. Det lød som om der gik nogen. Det lød som om der gik nogen derhenne. Jeg kunne seriøst høre. Det lød seriøst som om der gik nogen. Det var trin. Jeg troede til at starte med, at det var vand eller sådan noget, der stod dryppet, fordi det har været regnet lidt. Mm. Men det var det ikke. Det var sådan noget, ligesom der er nogen, der, du ved, der, jeg tror, det er glas herinde. Ja. Det var sådan noget. Men det var ikke mig. Nej, så det kom derovrefra. Jeg stod jo derinde og kiggede over mod et vindue. Det var lød, som om det gik lige på den anden side af væggen derude. Okay. Ej, men jeg synes bare, vi skulle have været længere nede ad gangen. Jeg har ikke lyst, hvis du siger, at det lyder, som om der går nogen. Jeg skider seriøst i bukserne, hvis der står nogen rundt om hjørnet. Jeg synes, vi skulle have været længere ned. Men du er også med til at gøre mig mere nervøs, skat. Jeg er bange for alt. Jamen det er det, og jeg bliver bange, når du er bange. Jeg bliver ikke bange, men jeg bliver Nej, men sådan, ja, vi hyper hinanden lidt op, tror jeg. Jeg vil gerne have været længere ned. Jeg skal ikke derned. Men det var rimelig creepy, at kunne høre dig. Men du kan ringe mig op, og så kan vi snakke i telefon sammen. Jeg skal satme ikke derinde selv. Så jeg er med på et video-call. Nej. Giv videre, om det er det får lige der, der vogter over stedet. Black sheep. Næste sted er 2 minutter væk. Ja, altså de ligger faktisk bare sådan virkelig tæt på hinanden. Ja, dem har jeg i hvert fald. De her destinationer. Jeg har fundet en til, som så godt nok lige ligger, det ved jeg ikke, 10 minutter i kvarter væk, tror jeg, eller sådan noget. Men de her, de ligger bare lige inden for 5 minutter. Ja. Ja. Er det der? Skal vi prøve rundt? Altså, folk sagde, at det her, det var... Hvis det er det der, så er det i hvert fald faldet sammen. Det er... Men det... Men altså, det her, det skulle være mega hjemsøgt, sagde de. Men okay. Prøv lige, skat, hvis vi lige tager de billeder, jeg fik tilsendt, ikke? Hvis du lige tager kameraet. Det her, ikke? Kan man se det? Ej, overhovedet ikke. Jeg ved ikke. Sådan vi kan vise dem, når vi kommer hjem eller os. Men det her billede, man det kunne... Man kan slet ikke se det, man kan se dig. Det kunne godt være det derhen, at der så holdt noget der. Altså, jeg kan næsten heller ikke engang se det. Ej, hvad sker der? Det kunne det godt. Hvor mange slag? Det billede her, det er taget den vej. Og det her... Der er træ vokset op lige ved, men det er det ikke. Det ville jeg jo tænke mig der, men det er det da ikke. Men det er det her, fordi prøv at se. Taget, det er... Så tænker jeg, murstenen er sådan, det passer godt. Ja, men taget, det er også... hvad du det hedder? Hvad hedder det? Ja, stråtag. Stråtag. Og det er det også her på. Ja. Men jeg ved ikke, om man kan se... Ja. Så kan vi lige op... Hold da film. Hold da film. Der. Men skat, man kan ikke se det. Kan man overhovedet ikke se? Nej, man kan overhovedet ikke se det. Man kan se dig. Okay, vi kan se det. Vi må lige kigge på det, når vi kommer ned i bilen. Fordi her er faktisk et billede, hvor man kan se et ansigt inde i huset. Når vi kommer hjem under videoen, så kan vi sætte dem ind, billederne. Ja, det kan vi selvfølgelig også være. Gør. Ja, vi popper bare lige billedet op på skærmen her. Der kan man se det billede her. Der kan man se, der ligner der et ansigt der. Nå, ev. Det var ellers det her, jeg faktisk havde glædet mig allermest til. Fordi det var det her, jeg havde frygtet allermest. Her har jeg læst rigtig mange historier, at det var hjemmesøgt, og man virkelig kunne mærke det, at der havde været rigtig meget aktivitet og sådan noget herude. Jamen det, der kommer bare sådan... Men det kunne da godt se... Det bliver besat. Ej, vi ses. Må jeg lige få bilnøglerne, inden du bliver det? Besat? Okay, hvad du konkluderer lige nu? At vi har været i åndelig kontakt i dag. Min telefon, den er lige lå tør for strøm. Og da vi kørte hjemmefra, der var der 100% på. Men er du sikker på det? Okay, der har måske været 95% strøm på. Ja, det den har opladet hele natten. Den har opladet hele natten. Og den er lige gået ud. Jeg vil prøve at se, om jeg kan tænde den igen. Den tænder godt nok. Den gik selv ud før. Den gik selv ud. Ja.
kommer nok. Og du siger, at sådan nogle, de aflader batterier? Ja, det synes jeg, jeg har hørt noget om. At ånder aflader tastrøm. Den kan ikke tage. Nej, den er gået helt ud. Og så siger du, fordi jeg har strøm på min telefon. Men du har haft din telefon liggende i bilen hele dagen. Ja. Når vi er gået rundt på de her steder her, der har jeg haft min telefon med. Og den er tappet for strøm. Fuldstændig. Det er fucking mærkeligt. Sådan. Så fik vi også Sian med. Jeg er lidt mere modig end jeg siger. Ja, det er derfor. Jeg tror, han ser lidt mere skræmt ud. Han er lige vågen. Han ser mega skræmt ud. Nå, vi tager ud til sidste lokation for i dag. Og det er faktisk et sted, der ligger rigtig tæt på, hvor vi bor. Og det er et gammelt, kan man godt sige det? Ja, det er et gammelt bordel luderhus. Det hedder bare, det er ikke noget, det hedder luderhus. Nå, okay, det hedder det bare. Nå. Ja, jeg har sgu altid kaldt det luderhus. Ja. Men det er i hvert fald et gammelt bordel, og det brændte for cirka 5-6 år siden. Og Det er ikke hjemsøgt. Det er ikke hjemsøgt, nej. Det er lidt klamt, så nok. Lad os prøve at træde ind her. Okay. Loftet hænger i hvert fald en del. Jeg tror, vi står herude, Maja siger. Jeg tror heller ikke, der går lang tid inden, at det kollapser helt, for at være helt ærlig. Sådan. Det ligner noget, der godt snart kunne falde sammen i hvert fald. Ja, lige præcis. Rød lys over det hele. Hvad er det der? Der er bare sådan et rum med en sofa i. Så der er nok også sket lidt sjove ting herinde. Ja? Det ved jeg sgu ikke om det her. Det er det sikkert. Jamen, det her det var vores første video. Yeah. Og det var jo en af jer, som havde foreslået den video her. Yeah. Og hvis... det gider vi ikke igen. Jo, det kan godt være, at vi laver en part 2, hvis vi får rigtig mange likes på videoen. Det er mange steder, man kunne have taget. Ja, så hvis I kunne tænke at se en part 2 af... forladte og hjemmesøgte steder, så husk at like videoen og kommentere, hvis det er noget, I gerne vil se, fordi så laver vi altså en part 2, ja. Og så undersøger vi tingene lidt mere, for noget historie indover. Og jeg tror, at, ud og... at vi måske skulle spørge nogle ejere nogle steder, ja. Om vi kan få lov til at komme ind og kigge. Ja, så vi gør det med lidt mere historie og lidt mere uhyggeligt måske. og så ja, husk at subscribe til kanalen også, fordi så kan det være, at du får shoutout i næste video. Og så skal man også lige huske at smide en kommentar om, hvad I ellers vil se af videoer her, fordi så kan det altså være... Ja, det kan jo være, at din kommentar det bliver skrevet ned og lagt i den her balje eller pulje om de fremtidige videoer, som kommer her på kanalen. Vi har mange gode idéer. Ja. Så men tusind tak, fordi I så med, og så vil vi bare sige, kan I have det godt? Ja, vi ses om en uge. Hej hej!